Halløj, og velkommen til. Jeg er simpelthen kommet i level 100. Jeg er faktisk kommet i level 109, fordi jeg kom i level 100 for 2 dage siden. Og siden da har jeg ikke spillet, men jeg har stadig lige været inde og klare mine daily challenges og været i creative. Så jeg har fået lidt XP på den måde. Det går lidt hurtigt, når man er level 100, så fra 100 til 120 eller sådan, der tager det kort tid at stige level. Så derfor er jeg 109. Jeg er simpelthen det, jeg skal ind på i dag, fordi jeg gider simpelthen ikke spille med Carnage, fordi jeg synes, det er grimt. Så det bliver det her. Og jeg tror, det er en fejl, at man faktisk kan vælge mellem dem her. For det er noget med, at man skal jo egentlig have alt det her først. Så skal man have alt det her. Så kan man begynde at få her, og så kan man begynde at få her, og så kan man begynde at få her. Med en eller anden grund. Nogen siger, at det er dem her tuna fish ting, der bugger det. Men man kan faktisk vælge fra de her sider allerede. Uh, man kan følge, man kan ikke vælge den her, for der skal man have alt på den her side for det. Og det samme med den der, der skal du have alt på den her side. Og her med den der. Men så jeg har bare lige valgt nogen, fordi jeg tænkte, hvis nu bliver fikset, at man ikke kan vælge lidt lige pludselig, så vil jeg gerne have med det samme. Så jeg har taget og fået hende her, fordi hende er meget nice. Jeg vil gerne have haft hende her, fordi hun var mega nice i lilla, men så skulle have alle de andre, og det havde jeg ikke lige råd til. Og så har jeg valgt at tage hende i blå. Selvom det er en af de første, man unlocker her. Men jeg synes ikke, dem her, de er sådan vanvittigt fede, den her farve her. Så det er faktisk, jeg helst have alle dem her og alle dem her. Fremfor dem her. Ja, det er sådan mærkeligt, det er sådan, den er guld, men det er sådan en mærkelig guldfarve. Det er sådan nærmest brun nogle steder. Ikke så pænt. Ja, vi må tage noget af det her til sidst, når de engang fikser det her. Det gør jeg. Ja, vi ser på det, så ja, lad os egentlig bare komme ind og spille. Der har også været nogle XP glitches her på nylig, men dem går jeg ikke lige sådan at klare. Men der var en periode med ham der indgjørningen, som spawner hernede. Her. Så kunne man tage hans quest, som hed, at man skulle gå på en zipline, så hvis man var i due, og der var en zipline lige ude foran her. Så hvis den ene stod på den hele tiden, og den anden var med at tage questen, og stoppe den igen, og tage den igen, og stoppe den igen, så kunne de sådan faktisk få rigtig hurtig XP. Så der er nogen, der kommer rigtig højt level på den måde, men de har sådan patchet det. Og selv hvis det stadig var der, så ville jeg ikke gøre det. Jeg vil gerne arbejde lidt for min XP. Helst ikke for meget, men jeg gider heller ikke bare gå fra level 200 bare sådan. Det er ikke sjovt. Så det skippede jeg. Der er så mange masser, heller ikke. Spawningen er lazy, den der. Så vi prøver uden. Det er noget med, at de faktisk forsvinder snart. Det er ikke snart, men så den 18. de skulle forsvinde. Okay, det bliver også nok også meget rart. Fordi de er så lidt. De er sgu lidt voldsomme at spille mod. Kobe. Yep. Hvad er der en afgørt her? Hvad fanden laver du her? Nå, på basen der. Ved du hvad? Det behøver vi sgu ikke lige. Nej. Det behøver vi slet ikke gøre en del af. Holy shit. Det her lægges til at have noget liv alligevel. Så tror faktisk, jeg ville have de her bonusdejl rigtig meget på grund af den der cube derinde i. Men jeg ved ikke, om det er fordi jeg er backbling på. Det er det nok. Men jeg lægger rigtig meget mærke til det, så de er faktisk okay nice. Igen, de lille og blå er. Jeg synes ikke lige den der guld, den er gjort særlig godt. Mads nøst til herovre. Dang it. Så er der fandme bare drab. Nå, det fjerde vi sådan. Fuck, jeg fik chok. Holy. Holy shit, jeg fik chok. Ja.
slet ikke fint. Nå. Nå, det er også normal kister. Okay. Det er bare pisse at finde, og jeg har ikke fået den brugt, fordi... Ja, så er det bare ikke mere spændende, jo. Ja, det kommer ikke til at ske, fordi altså, jeg kan jo ikke komme ind i en boks på nogen måde. Hvorfor gik kyllingerne over vejen? Det gjorde de heller ikke, de døde i processen. Killed by Radu, more like harpoon by Kønne. Han er fejl stadigvæk. Jeg er fan. Han har den der, okay. Så det bør selvfølgelig ikke at have fugen om. Åh, hvor pæk kom maden, jeg gerne have. Hvem rammer det, ikke? Der er stadig den anden en tilbage, hvor er han den? Jeg kan gerne have big pump, den kunne jeg ikke lige se, hvor fanden du er af. Ekstra damage. Ja, yeah, så kan man så bare ikke gøre mere, når han kommer med den. Dem glæder mig stadig faktisk lidt til der væk, fordi der er stadig, altså jo. Men der er de der væk, men hvis jeg har en software launcher, som kan gøre det der, så kan man ikke gøre noget. Fordi så har man bare ikke nok væk. Så jeg tror, jeg skal gå efter den der. Bare for, men så ikke, ja, jeg ved det ikke. Dem glæder mig stadig væk, som sagt. Hvis jeg ikke finder den der, så tager jeg bare en harpoon igen. Altså, det kan også noget. Det er mere satisfying, når man rammer med en harpoon. Meget mere. Man har bare ikke lige redeployed. Hvor er Kevin? Han er der. Hvor er det, han startede henne? Guld Kevin. Var det ikke herovre egentlig? Det var her. Nej, det var det ikke. Nej. Hvor fanden startede han? Det kan jeg huske. Han var her på et tidspunkt, da jeg spillede med Nu, fik jeg ud. Skal hoppe han rundt på det. Det er jo en rigtig dårlig landing, jeg får det. Den har jo listen ved hele mad rundt. Det har den jo egentlig. Den har været her, ja. Men ja, jeg kan ikke huske, hvor den startede hen. Okay. Og den er jeg, er det ikke? Jo. Jo. Han har så rockets til mig. Tak. Det var damage. Yep. Yep, yep, yep. Første... Oh. Han overlevede. Okay, han flækkede mig fuldt. Han var dygtig ham der. Han har så også pis mange væg til at bygge mig af. Okay, det fortjener nok, han vækker mig. Ah, det er en guldkrab. Okay, det er en guldkrab. Okay. Okay, nu skal jeg ikke have en charge mere. Den er fandme dårlig. Men det er så, jeg føler stadigvæk... Den er ikke dårlig. Den fungerer bare ikke, når der er pumps. Men... Jeg kan ikke... Ja, det er anden gang, at jeg smider den. Jeg finder en lilla charge for en grøn pump. Hvor jeg har sådan... At der føler jeg alligevel, at en... Charge er bedre, måske. Jeg ved det ikke. Ej, der stærker han ikke lige dør for damage der. Han kun tager, hvad er det, 55 eller sådan noget. Ej. Yip. Ja, men der er ikke meget godt. Åh, så lander han på den der. Der var han sgu heldig.
Og også stadigvæk ikke. Jeg har ikke nogen minis. Jeg skal lige overhente dem. Ja. Det bliver rigtig godt, når den er væk. Den er som sagt sjov. Men jeg har sagt det rigtig mange gange. Men jeg er stadig enig. Jeg går lige den. Men der skal være nogle flere counters. Man kan ikke gøre så meget. Og det hænger bare ikke sammen. Det går fordi, det jeg tænkte, det er, at counters, det ligesom er launchpad på en eller anden måde også. Fordi at der kan du slippe væk, og de kan ikke. Og så er det chance for, at de bliver laset. Nå. Man skal også bare fjerne speeden fra den. Fordi den har så mange fordele, og ikke rigtig nogen ulemper. Den eneste ulempe, der er ved den, det er jo launchpads. Alt andet, det er jo bare... Det er jo plus. Lige ved at lave en charge, det skulle jeg gøre. Eller skal jeg ikke gøre? Jeg skal den her. Den kan jeg faktisk meget godt lide. Er det virkelig en leg, du har lyst til at lege? Yep. Enjoy. Han startede. Og lige orientering. Han prøvede mob mig. Så må jeg jo give igen. Hvad er det dernede? Har han den? Skinner han? Han skinner ikke. Det er ikke det, jeg skal bruge. Hvad fanden laver jeg? Jeg er overbevist om, jeg var... Jeg trykkede på de forkerte knapper, så jeg ved med at spamme med den der Venom. Tænk, fordi jeg troede, det var shock wave launcher. Tænk, hvorfor skal den hvile, hvor skyder den af? Det var godt, han lige... Ej, det havde været også joke. Holy shit. Men... Ja. Og så kommer jeg ind over på det, så spammer jeg bare videre, og så får jeg trykket, som jeg bare bliver skulle lave sådan. Oh my god. Det er da komisk, at jeg havde tabt. Altså, det er sådan, at jeg selv ville grine rigtig meget af. Folk kæft, det var dumt. Jeg var overbevist om, jeg var på Shogun Launcher. Og så, jeg var sådan, hvorfor skal jeg synes da lige, jeg har reloadet den. Altså, der burde der stadig være skud i. Ja. Vinder en af Nutshell. Yep. Nå, men det gik jo godt. Somehow. Til sidst. Jeg er ikke så seriøst. Nå. Men hvis du lige en video, så må jeg meget gerne give den et like. Det vil sætte stor pris på. Og så må jeg også lige skrive ned i kommentaren, hvad level I er kommet i. Hvis I stadig sidder og ser videoen. Der er mange, der går i løbet af videoen. Det er jo fair nok. Men hvis der er nogen, der stadig ser med, hvad level er I, så vil jeg gerne vide. Skriv ned i kommentaren. Og så må jeg bare have en rigtig god dag. Yeah. Bor, bor.